Måske. Men det der 4x3 kilo, det er så bedre. Nej, 4x3 meter. Eller 3x4, det der er bedre størrelse, fordi så er der også plads. Der er sådan flere steder, man kan stille, bordene. Og det var 33 kilo, det er, så er det nok måske sådan et her. Det er lige for tyndt nok, det der. Det er sådan meget, meget smalt. Så det er sådan en, man kan hente vanddunk. Det er sådan, det vejer kun 1,1 kilo. Man kan, du har sådan 10 liter vanddunk, man skal op og hente. Eller en 20 liter vanddunk. Der kan sådan 20 liter vanddunk. Jeg skal også hente benzin og sådan noget. Der er sådan en transporter. Det er sådan en med lidt bredere hjul. Til at køre i sand og lidt bedre der. Det er sådan et picnic-sigt. Vores bord 80 kilo og 100 kilo per stol. Kan også købes noget der. Og hvad er bordet i bredden? Det er så, nej, det er så dårligt mål. 80x86. Til gengæld, ja, så kan man jo købe mange af dem jo. 86, så er der rimelig så brede pølser ikke at være. Det er jo fint nok, 70 cm. Men lad os lige kigge på campingborde. Nej, campingborde. Nej, jeg tror det der hedder Koster X-Lars, de har det bare ikke mere. Det er 70x1,20 meter. Og max 80 kilo der, men det er så rimelig tungt. Jeg har det der, det er så bare 30 cm længere. Det er sådan et Koster XL, hedder det. De har det ikke mere. Men der er godt i sådan et 4 meters telt, der kan jo stå 3 af dem. 3 af dem, det er jo 3,60 meter. 3,60 meter, og så er der 20 cm for hver ende, hvis man bordene sidder sammen jo. Så der kan der også i hvert fald sidde 6 på hver side jo. Kan sidde 12 på sådan bord der. Men det er ikke, det er sådan noget bomulds, ikke bomulds, bambus. Det er sådan druk, folk sidder mega stiv. Så er hellere sådan noget så det vejer, det er 70x120, og fint, og vejer så under halvdelen. Det er en rullbar bordplade, men det er så dur ikke, hvis den er pakket. Den er nemlig 1,20 meter lang. Så det der. Det er rigtig bredt. Det er 4 cm bredt. Og 1,5 meter lang plus, det går helt ned i 43, det kan man jo så bruge, der lige lidt nummer for bredt til sådan telt, men det kan man så spise i hvert fald. Med de der lave store, 45 eller 65. Nej, til gengæld er det så bredt, at man kan sidde, med benene ind under der måske, med sådan nogle stole der, det må man gerne prøve der. Nu er strømmen rød igen. Ja, det er så 80x1,20 meter også. Den er så 80x60. Det er vejrbestand, det er bordplade. Det er mere sådan noget, jeg leder efter der. Det er bedre sådan til druk. Vejrbestand, det betyder også, at du kan godt tåle at spille nogle øl. Det er så max, men det er så max 30 kilo. Det er sådan mere sart bord. Men altså, man kan også bare lægge en mandu på, sådan en gummidu. Man kan også godt de der.
kan holde til 80 kilo. Det kan altså holde til, at der er en, der i uheld sætter sig op, sætter enden op på bordet, eller falder ind over bordet lidt. Altså nogle gange, hvis man får lidt for meget drik, man godt miste balancen og lige sådan falde hen på bordet, lige skal have hårdt fat med hånden. Det kan man godt gøre med det her. Det holder til 80 kilo, men ikke lige, når måske du sætter lige midten der. Men så lige der sætter sig på hjørnet, og ikke lige tænker over det. Lige sætter sig op. Så knækker bordet ikke sammen, det gør de andre der. Nej, man har købt nogle, sådan nogle plastikdue. Det kan man jo få i forskellige farver, så. Ja, det er så 80 bredt og 1,5 meter langt, det er så godt. Der kan stå to af dem. To af dem i sådan et 4 meters telt. Men så næsten bedre, så er det bedre 3 på 1,20 meter, det er jo længere. Det er 3,60 meter. Kodel. Nej, det var den der. 80 gange. Ja, så har de der ben der, så det ikke synker ned i sandet og jorden. Så sådan noget lignende må det blive, men det havde også noget endnu, men nu er vi ved at lukke top og strøm 8,4 kilo. Jeg tror, det var det der, jeg kiggede på, der vejer kun 5,2 kilo. Det var det, jeg kiggede på. Vejer 5,2 og kan holde til 80. Holdbar vandtæt. Det er det, vi skal have 50 cm. Og kan lave i tre højder der. Dem kan der være 3 af. 3 af. Det er, så er de også billige. Så skal jeg have 3 af de borde der. 50 cm. Så er det spørgsmål, hvad for nogle stole, det kan jo godt være, det er jo så de der tynde, det er jo så kun maks 100 kilo. Ej, det kunne være ret med nogle stole, man sidder på de der 3,2 kilo. Nu er klokken 4:15. Men jeg har ikke penge nu til at, til at købe alt muligt, så. Men lad os hurtigt lige kigge videre, hvad det egentlig lukker, det så. Side 5 her. Den er stadig ved at kopiere. Den er ikke færdig med at kopiere. Nå, dem der udtræder, det er dem der er 50% mere stål og forstærket tag. Det er også dem der er aller tungst. Så er det også Ultra X-Large. Ultra med højt, lige 2,60 meter højt. Sådan nu er jeg, men de vejer jo så 150 kilo eller sådan noget. Pro Smart. De vejer altså bare mega mange. Det er sådan en lille sommerhus. De vejer altså 150 kilo eller sådan noget. Nu vejer 90 kilo. 90 kilo. Men så vil jeg hellere have den i rød. Der er den i blå. Fire gange 8 meter. Men der er op til side 16. Der mangler 10 sider endnu. Jeg tror ikke, jeg har set dem alle igennem. Fire gange 8 meter med højt tag og brandsikker. Så kan man få dem ekstra solide brandsikker. Man kan få dem duner brandsikker her. Det koster så 15.000. Nej, det er det der. Sådan et her, 4 gange 8 meter. Sådan rødt lidt der, det vil passe godt til mokotæppe. Altså, det er så bare, hvor mange kilo er det?
Det er 110 kilo. 110 kilo. Til gengæld passer det jo godt med Moco TV og hvidt og rødt, og så Dannebrogs flag også. Det er sådan rigtigt, og så noget masser LED-lys og sådan noget. Du laver det om til sådan et partytelt. Man kan putte sådan noget LED-lys rundt om teltet, også ind i teltet selvfølgelig. Og sådan nogle solcellepaneler op på taget, man kan lægge der. Der skulle spare sådan set en bund i. Man kan også have sådan en petroleumsvarmeovn. Sådan en der. 4x8 meter. Smart. Kraftig due. kilo, jamen så har man altså sådan en lille sommer, det er 32 kvadratmeter, man har sådan en lille sommerhus, 4x8 og 4x10, det kan være en 4x10 også, der er det her, 4x10 meter. Men nu har jeg kigget på den der 3x9 her. 4x10 meter gange light, det er så rimeligt, det er så stort, det er jo 40 kvadratmeter, hvor meget det vejer der. Det vejer 70 kilo, kan man faktisk godt have i en, altså den der trækvogn til maks 80 kilo. Det er 40 kvadratmeter, til, det er sådan en helt lejlighed til, det er sådan en etværelseslejlighed til 5.200, og der kan også bo mange boliger hjemløst, altså 10 meter. 10 meter kan der sove, ja, en gang 2 meter der, der kan sove to på, ja, der kan bo 20 mennesker kan sove her på gulvet. På en gang 2 meter, 20 hjemløse kan ligge og sove det her, hvor de har en meter gang 2 meter hver. Altså der kan ligge 20 luft, nogle luftmadrasser der på 90 gange 2 meter, kan ligge 20 af dem. Til 5.000. Så man kunne lave sådan et hotel. Der kan lige 20 mennesker være så fedt. Der kunne så sove 10 mennesker i den ene ende. Og så kunne man lave nogle borde i den anden opholdsstue i den ene, så kan sove 10, 12, 14 mennesker. I den ene side, måske der kunne sove 10 mennesker på langs, 10 mennesker den ene side. Og så er der 2 meter gange 10 meter, hvor der kunne være borgere i landet, på en eller anden måde man kunne gøre. Kunne lave, men det kan man ikke, man kan ikke bare gå ind i fældeparken og sætte det op, 4 gange 10 meter. Det er så lidt bedre teltdu her. Det er lidt stærkere teltdu. Og så 70, det er så 5 kilo mere, så nok. Det kan også godt ligge. Det kan ligge der. Det er så med gennemstukne bolde her. Det andet er nok det der kliksystem. Det er kliksystemet, ja. Hvordan side, så er det så også nemmere at sætte op, jo. Ja. Men til gengæld, de der bolde, de bliver så siddende, altså det vinden kan jo vride, hvis det blæser voldsomt, det bliver vredet, så kan de blive vredet ud af hinanden. Derfor tror jeg nok, det er bedre, og det der. Fire gange 10 meter. Ja, så findes det både en plus og smart, så bliver det jo tungere ting og brandsikker og sådan noget. Og så findes det sikkert i en pro plus 4 gange 10.
med en ultra, og så det med brandsikker. Det er så ultra med forstærket tag og sådan noget til 13.000, og så er det en brandsikker udgave med brand, så er der ikke en anden torse, der kan sætte ild i. Så den der ultra. Og så er det en 4x14 meter, 4x12 meter i ultra. Den er så 2 meter længere og i en høj udgave. Og det er så 4x14 meter lang. Og så et brandsikker udgave. Den der 4x14 meter, så er det rimelig meget. Og lop 24 meter. 4x16 meter. Og det er altså også godt bredt. Der er sådan et på 5, men vi har ikke mere strøm. Det er simpelthen 4x25 meter her. Nej, 4x24 meter. Det er jo helt vildt. Det er jo sådan en hel løbbane, jo. Ja, det vejer jo så bare 300 kilo og sådan noget, tror jeg. Nej, det var det, der vejer over 400 kilo, tror jeg. Ja, det vejer 583 kilo. Så, men det er jo så et helt hus, jo. Altså, hvis det bare var 5 meter bred, eller 5 meter bredt, så kunne man jo nærmest, det er sådan en hel parkeringsgarage. Man kan jo være, flere biler kan jo holde der. Bare være 5 meter bred, så kunne de holde sidelæns her. Nej, så er der 5 gange 4 meter. Den der 5 gange 4 meter, 5 gange 5 meter. Det er sådan, en lille hytte. Kilo, det er så et bedre mål. Det er sådan lidt bedre mål. Yes, 5x5 meter i stedet for 3x5 meter. Fem gange 5 meter, 40 kilo. Den der 5x6, det er så lidt bedre mål. Den anden, det er bare sådan firkant. Den anden er så lidt aflang. Nu min crash. Den der 5x6 meter der. Det er også 30 kvadrat, men det er både bredt. Det er bredt og... Men nu er min computer crashet igen her. Yes, min computer crasher nu halv fem, nej halv seks, yes, vi har et minut. Den er færdig med at kopiere nu, så jeg vil uploade videre. Men jeg har ikke penge til at købe alt muligt mærkeligt nu.